Jeg har deltaget i TV2 som tager rundt i Danmark og kører nogle løb på afspærrede ruter. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Jeg tror, det er for mange nye ryttere til at begynde til cykling, fordi det er jo meget hypet lige heroppe omkring Tour de France. Det er jo et godt arrangeret løb på afspærrede ruter, som motionister i hvert fald ikke altid kan få lov til at køre. Så det er en mulighed, som de helt klart burde tage til sig. Ryg nummer 112, Lasse Gyldenholm. Jeg prøvede at rykke mange gange, og jeg var flere gange i udbrud, men der var ikke rigtig samarbejde i den gruppe, vi var. Og når man så kommer alene afsted, så er de 5 mand til at kunne rulleskifte efter en. Og det er reelt til at se, at man bare bliver hentet. Det var da fedt. Nu kører jeg jo normalt licenscykling, og det er noget lidt andet det her. Det er jo ikke alle dem på min egen alder, jeg kører mod, men der er både yngre og ældre. Så det var en fed oplevelse.